Odense Stålskibsværft præsenterer lørdag den 9. marts 2002 en nybygning i serien af store post Panamax containerskibe, bygget for rederiet A.P. Møller. Fru Lulu Tøpholm, gift med Jan Tøpholm, administrerende direktør for Tøpholm og Vestermand APS og bestyrelsesmedlem i AS Dampskibsselskabet Svendborg, gjorde rederiet den glæde at give nybygningen Charlotte Mærsk. Charlotte Mærsk føjer sig til rækken af store containerskibe med en kapacitet på omkring 6.620 fods container, der også omfatter et betydeligt antal kølecontainere. Det rationelle og automatiserede skib er udstyret med en 12-cylindret HSD dieselmotor fremstillet i Korea. Når busserne er kommet, så er det ved at være tiden. Det plejer gerne at være temmelig nøjagtigt her, når temmelig præcist. Klokken er nu 20.11, og det skal foregå et kvarter i. Der kommer alle gæsterne, og der er jo ikke mindre end 3 busser, så der er mange gæster med. Det plejer der gerne at være. Jeg kan sige, at over på den anden side, der står der et hold arbejde, der er kommet helt op fra Ørskov Skibsværft, op ved Frederikshavn. De vil herover se, hvordan sådan et stort skibsværft, hvordan det fungerer og hvordan det foregår med dåb og så videre. De var lidt klemt af situationen deroppe, for Ørskov er også ved at hænge i en tynd tråd, og de er bange for, at det lukker. Det er især før med dem, der er kommet fra Ørskov skibsværft, helt oppe fra Ørskov. Det kan se, det er den gruppe mennesker, der er alle sammen er forsynet med vigehjelme. Så det er noget af en tur at tage for at komme ned og se en dåb og denne skibsværft. Nu kan vi se, nu kommer værftets lille polo først, og så bagefter der kommer værftets direktionsvogn. Og det er sikkert med gummor, og vi ved sikkert, om Mærsk Mc-Kinney Møller er med i dag. Men jeg går derud fra, at John Skov Hansen er med. Ja, der kan vi se, der kommer Gudmoren. Og jeg kan også se, at Mærsk Mc-Kinney Møller er med i dag. Jeg har ikke set direktøren endnu, men han har været syg. Jeg ved så ikke, hvor han er. Det ser ikke ud til det. Der kommer alle honorationerne. Og vi kan se Mærsk Mc-Kinney og Gudmoren hilser på besætningen. Der kan vi se, der går Mærsk Mc-Kinney og hilser på officererne. Jeg så også før, at lærlingene kom, anført af deres leder Heine Rasmussen fra Kjerteminde, som er leder af lærlingværket. Det er en tradition, man har her, at lærlingen er med. Så godt som hver gang er der at holde lærlingen med.
Der blev nu sagt, at der er reception oppe i styrehuset, og det er nok på grund af, altså jeg tror ikke, der bliver noget via her udenfor, på grund af den stærke blæst. Vi kan se, at orkestret har gjort klar til at marchere. Der bliver alligevel en kort fotografering udenfor, men jeg tror ikke, det bliver så omfattende. Det plejer gerne at være hele officersbesætningen med direktøren og eventuelt måske Rægeren, Mærsk Martine Møller, men det er nok på grund af den stærke blæst, at man har valgt at lave det mesterceremonien ind i teltet. Nu kan vi sige, nu går kaptajnen og gudmoren. Nu gør musikkorps klar til at marchere. Vi kan se, da jeg kommer Mærsk Martine Møller. Nu forlader alle gæsterne et lille etamistisk opbygget hus, og mange af dem går sikkert med ombord op i sygehuset, men det er en lang vej her, fordi man skal arbejde af lejderen. Der er ikke nogen elevator. Charlotte Mærster går på prøvetur i Skagerrak få dage efter navngivningen, vil efter afleveringen senere på måden indgå i Mærsk Sealands verdensomspændende linjeservice. Charlotte Mærsk er hjemhørende i Fredericia og føres af kaptajn Torben Bjørn Christiansen Marstal med Gert Plank Jørgensen Vandløse som maskinchef. Skibet får en besætning på 15 mand.